Hej, jeg hedder Inger, og jeg skal læse afsnit 15 af Et juleeventyr. Da Scoot vågnede op midt i en umanerlig stiv skraber og satte sig inde for at samle sine tanker, var der ingen, som behøvede at fortælle ham, at klokken atter var på slaget 1. Han følte, at han var kommet til sig selv igen i rette øjeblik og utryggelig for at have en sammenkomst med det andet sendebud, da Jacob Marleys mellemkomst skulle blive sendt til ham. Men da han mærkede, at der kom nogle ubehagelige kuldegysninger over ham, så snart han begyndte at tænke på, hvilket af omhængende dette nye spøgelse ville trække til side, træk han den med sine egne hænder alle fra hinanden og besluttede i det, han lagde sig ned igen, at holde skarpt udkig rundt omkring sengen. Han ville råbe ånden an i samme øjeblik, den viste sig og ønskede ikke at lade sig overrumple og gøre bange. Folk er en fordomsfri slags, der gør sig til af at kende et fif eller to, og i almindelighed ikke stikker op for noget, plejer at udtrykke deres omfattende dygtighed til eventyr ved at sige, at de er oplagt til alt lige fra plat og krone til manddrab, men hvilke to yderligheder, der upåtvivlige, er en temmelig udstrakt og omfangsrig tumleplads for fantasien. Uden at driste mig til at gå slet så vidt for Scrooges vedkommende, tager jeg dog ikke i betænkning at opfordre dem til at tro, at han var forberedt på et ganske antageligt udvalg af sælsomme syner, og at intet lige fra et pattebarn til et næsehorn ville have forbavset ham synderligt. Men skønt han var forberedt på alt, var han dog ingenlunde forberedt på intet, og da klokken derfor slog et, hvor ingen skikkelse viste sig, blev han overfaldet af en heftig skælven, der gik 5 minutter, 10 minutter, et kvarter, men alligevel kom der intet. I al den tid lå han i sin seng, lige midt i centrum af et rødt lysskær, der var strømmet ned over den, ligesom klokken slog, og som netop fordi det kun var et lysskær, var mere foruroligende end en halsnisk genfærd, i det han var ude af stand til at fatte, hvad det betød eller skulle til. Han frygtede under tiden for, at han måske i det selvsamme øjeblik skulle afgive et interessant eksempel på selvantændelse, uden at tage den trøst at vide det. Omsider begyndte han midlertid at tro, hvad de eller jeg straks ville være faldet på, til det er altid den, der ikke selv befinder sig i forlegenheden, som ved, hvad der burde være gjort, og på tvivl også ville have gjort det. Omsider, siger jeg, begyndte han at tro, at den hemmelige kilde til dette spøgelsesagtige lys måske befandt sig i det tilstødende værelse, hvorfra det ved nærmere eftersyn synes at strømme ud. Og ganske opfyldt af denne forestilling, listede han sig sagte ud af sengen og chokkede på sine tøfler hen til døren. I samme øjeblik Scrooges hånd rørte ved låsen, kaldte en fremmed stemme ham ved navn og bød ham komme ind. Han adlød. Det var hans eget værelse, men det var ingen tvivl om, at det var undergået den forbavsende forvandling. Væggene og loftet var så tæt besat med levende grønt, at det så ud som en hel lund, hvor i lyse strålende bær tindrede på alle kanter. Kristtornens, misteltornens og vedbentens friske blade kastede lyset tilbage, som om de var oversået med lige så mange små spejle og en så vældig lue for bullerne inde i kaminen, at denne kedelige forstening af et arnested hverken i Scrooges eller Marleys tid eller i mange, mange vintre havde set mage til den. Stablet op på gulvet så de dannede en slags trone, lå kalkuner, gæs, vildt, fjerkræ, svinesylte, store stykker oksekød, stegegrise, lange kranse af pølser, æbleskiver, plumbuddinger, fjerdinger med østers, glohede kastanjer, kirsebærkindede æbler, saftige appelsiner, søde pærer, umådelige julekager og dampende punchboller, som fyldte værelsen med deres livlige duft. Oven på dette sæde troede nok så malig en lystig kæmpe, en prægtig karl at se til. Med en glødende fakkel, ikke ulig et overflødighedshorn i hånden, og holdt den i hvert højt i hvert, for at den kunne brede sit lys over Scrooge i det, han tittede igennem døren. Kom ind, råbte genfærd. Kom ind og lær mig bedre at kende, mand. Scrooge gik frygtsom den og stod med sænket hoved foran denne ånd. Han var ikke en trodsig Scrooge. Han havde været, og skønt åndens øjne var klare og venlige, havde han dog ikke lyst til at møde den. Jeg er den nuværende jules genfærd, sagde ånden. Se på mig. Det var 15. afsnit. Se med i morgen.